Hej Jonas. Hej. Dejligt at være udenfor. Hej ven, er du klar? Så kom med os herud. Jeg har pæne ben, jeg har pæne ben. Du har pæne ben, du har pæne ben. Vi har pæne ben, vi har pæne ben. Vi har pæne ben. Er du okay? Jeg har været her før. Hvordan føles de? Hvordan lugter de? De burde ikke lugte sådan. Vi skal nok klare den. Jeg ved, hvem han er. Han er lige der. Jeg ved ikke, hvor han er. Jonas. Han er lige der. Jonas. Jeg ved, hvem han er. Jonas. Jonas. Er du vågen? Hey. Så er du frisk igen, eller hvad? Ja. Det er godt, du ikke er død. Ej, det burde sgu heller ikke mig, der døde. Det er sgu da dig, der har kræft. Nå, men jeg troede, du var død, så jeg har lavet alle mulige ting. Hvad har du lavet? Jeg har været nede i supermarkedet. Jeg købte sådan en hvidløgspølse. Ja. Ja. Nice. Tak. Well, my heart went boom when I crossed that room, and I held her hand in mine.